Da vi vandt EM i Serbien, det var det fedeste øjeblik, som jeg nogensinde har været med til på landsholdet. Da vi spillede VM i Sverige, var også usandsynligt fedt, fordi det nærmest var på hjemmebane. Ej, det største havde været i 2008 i Norge, hvor vi vinder Europamesterskabet. Det er første gang, Danmark vinder, kommer helt til top, så vinder guldmedaljen. Og det er selvfølgelig noget helt specielt. Stemningen op til og hele forløbet, og endelig at brænde igennem, ikke? Og endelig at nå sit store mål. Det er bare noget specielt. OL, og det gør DM. Jamen nu var det bare en liste, og det gør Thy Cup. Så har vi ligesom fået de tre store sejre, ikke?